Hej, vi er Rød Alliance, og vi stiller op ved dette valg. Vi vil fokusere på nogle meget væsentlige ting. Vi vil f.eks. fokusere på hospitalerne, og hvordan I føler, når I er ude på hospitalerne. Om I føler jer trygge, om I føler jer usikre, eller om I bare føler jer overladt til tilfældighederne. Vi vil bygge flere hospitaler, så I ikke får den følelse. Vi vil også sørge for, at de flygtninge, der kommer til Danmark, de kommer i arbejde. Vi vil sørge for, at arbejdsløse, der er i Danmark nu, kommer i arbejde. Vi vil altså sørge for, at både de flygtninge, der er i Danmark nu, og de flygtninge, der kommer i fremtiden, vil komme i arbejde. Vi vil også fokusere på det danske skolesystem. Vi vil hele tiden prøve at justere det, hvis der er fejl. Vi vil sikre de børn, der er i folkeskolen i dag, og de børn, der kommer i folkeskolen, en sikker og god skolegang. Vi vil sikre dem en fremtid, og hvis vi sikrer dem en god fremtid, sikrer vi Danmark en god fremtid. Selvfølgelig gør vi også op i vores klima. Vi synes, at verden og Danmark har et dejligt klima. Det vil vi bevare. Vi vil bevare, at det er koldt om vinteren, og det er varmt om sommeren. Ja, vi er Rød Alliance. Rød Alliance skaber naturen og folkets balance.